velkommen til Bewilds Alaska. Jeg sidder her med Claus Ballisager og vores rafting guy. Og i dag skal vi altså en tur ned af de vilde rapids heroppe i Alaska. Og Claus, har du noget at sige til turen? Selve rafting turen, den bliver da ret spændende. Vi skal ned i kategori 3 og 4. Det er masser af skumstrøjs og adrenalin. Det bliver ret sjovt. Vi får se, hvad der venter os. Men en ting er sikkert, det skal nok blive fedt. Vi her, vi tager lige en lille pause efter en sindssyg tur, mand, ned ad floden. Og hvad hedder det, vi har kørt kategori 3 og kategori 4 plus floden på den her tur, hvilket er pænt hæftigt i sig selv. Nu er vi på et lille stille område, og alle er lige inde og tisse, så I kan lige se, hvad der foregår. Ikke så meget. Men vi kommer heroppefra, og det har været en fantastisk tur. Super, super fed oplevelse. Så det kan kun anbefales.